Okay, hej alle sammen og velkommen til en lille video, der skal vise jer, hvordan I laver datamarkader til jeres lineær regression i Excel til samfundsfag. Så her har vi en fil fra et eksamenssæt, hvor vi skal lave en lineær regression, og vi sammenligner forholdet mellem væksten i verdensmarkedsprisen på olie og Ruslands vækst i BNP. Vi laver en lineær regression, som vi har vist jer før, hvor vi indsætter punktdiagram. Hvilket ser lidt spøjst ud i det her tilfælde, fordi vi faktisk har data, som er negative. Og så indsætter vi vores lineære regression og fjerner den her, gør vi lidt større. Det vi så skal, for uden at lave aksetitler, det er, at vi skal have trykket på, vi skal have ligesom højreklikket på en af de her blå datamarkader, og så skal vi have tilføjet datamarkader. Og det som Excel gør nu, det er, at den indsætter i vores y-værdier. Så 8,5 her svarer til 8,5 på y-aksen. Det er vi ikke interesseret i, vi er interesseret i årstallene herude. Så måden vi gør det på, det er, at vi dobbeltklikker på en af de her tal, og trykker værdi fra celler herude i højre side, og så markerer vi alle vores årstal og trykker OK. Når vi har den her menu åben, så kan vi også se, at y-værdien er ligesom markeret. Den skal vi have markeret af. Og så har vi sådan set lavet datamarkader. Så kan vi relativt hurtigt lige kopiere de rigtige markader ind her på titlerne og give det en overskrift. Så har vi faktisk en lineær regression lavet på nærmest mindre end en minut. God fornøjelse.